Nej, men det vidste jeg ikke, jeg skulle. Det skulle du heller ikke. Men så på sådan en strålende dag, hvor vi er samlet her, der vil jeg da gerne sige tak for invitationen til at få lov at komme og være med. Jeg vil også gerne lige sige, at det er så dejligt sådan set at kunne fortsætte sit virke, som nu hørte jeg da lige Nordsjællandsborgmester. Hvad hedder sådan noget? Ertug heroppe, eller borgmester. Østergaard, den her sådan har annekteret også før. Men jeg skal gerne lige sige, at hvor hurtigt sådan en borgmester kan glemmes. Fordi jeg blev inviteret til nytårskur på det, som politihjemmeværende har hvert år. Lige efter 2-3 dage efter nytår. Og så lancerer de op på en stor parade. Og så hilser hinanden godt nytår. Og der blev vi budt velkommen, alle ærede gæster. Og det var jo oberst det ene og kaptajn det andet, og Skives borgmester Peter Christian Kirkegaard, og så Skives tidligere borgmester. De kunne ikke huske, hvad jeg hed. Der gik 4 dage. Så, men tak fordi I husker lidt. Og tak fordi jeg må være en del af den her åbning af en butik, af en forretning i Selde, af en helt særlig karakter. En helt speciel en, der er både en forening og et koncept bagved, og det skal hedde Seldeco. Og så tror jeg ikke, om jeg lægger trykket rigtigt, men jeg synes selv, det lyder helt godt. Der er nogen, der har fået en vision, der er nogen, der har set mulighederne, og så er der nogen, der har taget handling på det. Og så har jeg lige fået den frække historie her lige før vi startede, nemlig at Herman i Gunhilds fravær blev enige om at købe det her sted med nogen. Og det vidste Gunhild sådan set ikke, da hun kom hjem. Og Johannes han kom til at sige, tillykke med handlen. Så lige nu hun er stor spørgsmålstegn. Så blev vi nu enige om, det kan godt være, at det var Herman, der købte det, men det er nok andre, der begynder at bestemme over det efterfølgende. Men derfor starter vi selvfølgelig med en kæmpe stor tak til Herman og Gunhild. Fordi I har taget fat i det her. I har gjort noget ved det. Men det er jo ikke første gang, I har gjort det. I har været med til på andre måder at åbne muligheder for Selde og for egnen her. Og jeg synes, at vi må sige, at I er så uselviske i den måde, I har gjort det her på. I har tilbudt rammer, som ellers så ud til at have overlevet sin første bestemmelse, nemlig som skoleforretning eller tøjforretning. Og jeg vil også sige, at I på helt moderne vis så har åbnet for, at andre kan få glæde af jeres visioner. Og de investeringer, I gør, I må have masser af penge jo. Og det er jo helt i tråd med, hvad man i en IT-alder gør, nemlig at man videregiver og lader andre komme til den viden, man selv har. Det er jo i virkeligheden det, I åbner op for her. Og så er der heldigvis også nogen, der hurtigt forstår den hensigt, og sådan at de er klar til at tage handsken op, nemlig at følge efter. Og derfor så er det her jo blevet til en forening bag en forretning, og jeg har altså fået navnet Seldeco. Og det er jo også oversat samarbejdet i Selde. Der er besluttet vedtægter med de klare formål at samle et sted for god kunst, kunsthåndværk og antik. Og det skal appellere til kunstnere at være med, og det skal holdes en høj kvalitetsstandard. Og det skulle jo gerne medføre, at flere seriøse kunstnere også har lyst til at blive tiltrukket af stedet. Omkring foreningen så findes der en kreds af aktive kunstnere, en støttekreds, sponsorer og naturligvis bestyrelsen. Man kan sådan set godt blive medlem af foreningen, hvis man bor eller har sommerhus i Skive Kommune. Det med sommerhuset, det var en rigtig god en. Man kan også blive ekskluderet, hvis man altså ikke overholder gældende regler. Og man har selv ansvar for at overholde danske love og EU-love. Det synes jeg er godt. Det er meget internationalt, det her. Og så står jeg og gør mine bukser... Nej, hvad hedder det? Papirråde. Nu siger jeg, at vi klarer næste. Nå, konceptet det drejer sig altså om kunst og kunsthåndværk og andre ting af høj kvalitet. Og det skal lugte rigtigt. Det skal ikke lugte af genbrugsbutik. Der skal være kaffe og hygge, og der skal være ting, man ikke sådan lige ser i andre forretninger. Det skal være unikke ting,
Og det skal være usædvanlige, overraskende, sjove og specielle ting. Det er mange krav, synes jeg. Overlæggeren skal ligge højt, som Gunhild sagde før. Støttekreds og bestyrelse skal hjælpe hinanden med at være bevidst om den kvalitet, så der er flere kunstnere, der får lyst til at komme her. Et besøg her skal være noget ganske særligt. Når vi ikke overrasker over de kriterier, så skyldes det, at vi allerede har oplevet, hvad selv er i stand til at samles om. For længe siden, der blev Da Vinci jo et ikon for hele egnen, med en kreds af aktive borgere, som hjalp til med at markedsføre stedet. Der skete meget i Selde omkring liv i ødemarken, som jo så blev liv i grødemarken. Der er cirkusskole med mere, en ny hal og en helt ny plan for Da Vinci med et torv, og resten af byen er der lavet en plan for også. Senest har der været og er stadig i gang i områdefornyelsesprogrammet med en lang række markante kunstneriske projekter, hvorefter jeg egentlig lige områdefornyelse har været i min optik noget med at rive huset ned. Det er altså ikke det, man gør i Selde. Det er lykkedes at fange mange fra området til de her idéer, men de har også fået kunstnere udefra til at engagere sig, til at deltage i projekterne. Og det er alt sammen med til at løfte både by, egen og selvforståelse og livskvalitet for dem, der bor her. Det er mennesker, der gør en forskel. Det er viljen, der skal til for at gøre den forskel. I har rammerne, menneskene, ressourcerne og talenterne, og så har I faktisk en base, som også giver chancen for, at man kan udvikle på det her. Og jeg kan i dag ikke helt undlade at lige nævne, at i går der blev Johannes Jørgensen begravet efter lang tid sygdom. Jeg kunne ikke lade være med at tænke på det her udtryk fra regnen, hvad hed det? Det sønderjyske og det er jo regn, det handler om. Hvor kæmper der faldt, er der ny overalt. Og det håber jeg simpelthen, at det er det, der kan efterfølge også Johannes' men eksemplet på det. Det er muligt at ophæve tyngdeloven, når kræfterne samles om idéer og projekter. Det kan på længere sigt betyde forskellen på liv og ikke-liv på egnen. Vi var samlet for en stor messe på Sundhallen for en tid siden, hvor jeg tillod mig at berette om livsvilkår i meget uvenlige egne af vores jord. Det var nemlig Aboriginals i Australien. Og det var noget af det mest ekstreme, man kan komme ud for. Nu har vi besøgt dem, og vi blev faktisk ikke mindre imponeret over at se, hvad de egentlig har udnyttet i den barske natur, som de lever i. Men vi fik også at se og høre, at staten i Australien har godkendt Aboriginals som de oprindelige beboere af Australien og støtter dem økonomisk af samme grund. Og de fremhæves hver gang der er en større forsamling, så skal der også en Aboriginal byde velkommen til den forsamling. Og det kunne jeg ikke lade være med at tænke på. Tænk, hvis nu vores stat opfører sig sådan her også, omkring udkantsbefolkningen eller dem, der bor decentralt. Og så er det godt, at selvom de nu ikke lige hører det, at de så kan sætte jer ned og gøre noget alligevel. Det er nemlig værdier, som vi selv kan få øje på, og også selvom staten ikke støtter os. Og så har vi så et af de udslag i dag, hvor det er åbningen af Sedelco, og hvor jeg gerne vil sige, at jeg håber meget på, at det lykkes for jer, at fremtiden bliver lys for det på en strålende dag. Ja.